Molo-Kids er et internationalt børnetøjsfirma med høj fokus på kvalitet og funktionalitet, krydret med et urbant, moderne udtryk. Nogle af de udfordringer, vi har i dagligdagen, det er, at vi lever i en meget kompleks verden. Vi har mange produkter, svarende til 450 styles, ca. 850 options og 8.000 SKU'er. Vi opererer i 9 lande, vi har ca. 650 kunder, og vi lever både i fortiden, nutiden og i fremtiden. Det gør, at vores verden er meget kompleks. Den overordnede årsag til, at vi har valgt Trimit Fashion, har været, at vi vurderede, at det var den IT-platform, der både nu og i fremtiden vil give os de største konkurrencemæssige fordele. En af de vigtigste valgkriterier for os for at vælge Trimit Fashion har været, at systemet dækker alle processer i vores virksomhed. Vi har en kompleks værdikæde med designudvikling, produktionsstyring, logistik, salg, markedsføring og reklamationsstyring, og systemet er i stand til at håndtere hele processen. Vi har med Trimit Fashion fået optimeret og automatiseret en lang række processer i vores virksomhed, så vi har været i stand til at lave en række besparelser og effektiviseringer. I den sammenhæng der kan jeg nævne, at vi har været i stand til at reducere vores medarbejderstab på lageret fra ca. 20 ned til 7-8 stykker i højsæsonen, på trods af en meget, meget markant omsætningsfremgang i perioden. Tryghed og sikkerhed har været et vigtigt kriterie for os i valg af nyt IT-system. Derfor faldt valget på Trimit Fashion, fordi det har rod tilbage i Microsofts verden, som vi jo alle sammen kender fra Microsoft Office. Vi er meget tilfredse med det samarbejde, vi har med Conator. Det er et dygtigt hus med nogle medarbejdere, som har forståelse for den komplekse verden, vi befinder os i, er i stand til at hjælpe os med at få de problemstillinger løst, og så har de et kendskab til branchen ud over det sædvanlige. Fremtiden stiller endnu større krav til os som virksomhed. Vi tror på, at Trimit Fashion kan være med til at løse de problemstillinger, der måtte komme, og derfor kan vi varmt anbefale produktet til vores kolleger i branchen.